Må du flytte dig? Går. Michael, stop det der, mand. Det er for simpelt. Jeg er ude. Jeg er ude. Kom ud. Nej. Kom herover, så. Så kom herover. Fuck, det føles godt, det her. Kom herover. Åbn, storebror. Åbn døren. Jeg vil ud. Jeg vil ud. Jeg vil ud. Så kom herover. Selvfølgelig. Tror I, det er ved at være nok nu? Jeg tror, du har Langt ud. Jeg er ikke med til det. Der er for mange syge mennesker omkring mig. Jeg kan ikke holde det ud. Folk er syge i hovederne. Sådan. Så rører du. Ja, det er godt. Så for denne gang. Stille og roligt. Ja, du kan stå og lave en exit i hvert fald. Hvad så? Så tager du branddøren ud, eller hvad? Er der gang i den?